Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi lave 5 ting, I ikke vidste om TikTok. Men før vi lige går i gang med videoen, vil jeg gerne lige sige, at der kommer en quiz til sidste videoen, hvor man kan vinde et shoutout, hvis man svarer rigtigt. Men lad os da bare komme i gang. Fact nummer 1. Ham, der grundlagde TikTok, hed Zhang Yiming. Og jeg ved altså ikke, om jeg har udtalt det rigtigt. Fact nummer 2. TikTok blev grundlagt i 2012. Men det var altså først i 2017, at man kunne få det på iOS og Android. Fact nummer 3. TikTok har over 2 milliarder downloads. Fact nummer 4. TikTok er tilgængelig på over 38 forskellige sprog. Fact nummer 5. TikTok er ikke tilgængeligt i Kina, men i 2016 lancerede ByteDance Douyin-applikationen til markedet i Kina. TikTok og Douyin er identiske, men Douyin har anderledes regler end TikTok. Og nu er det tid til quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Og husk, at hvis du liker og subscriber, er chancen 3 gange større for at vinde shoutout. Spørgsmål nummer 1. Hvornår blev TikTok grundlagt? A. I 2013, B. I 2014 eller C. I 2012? Spørgsmål nummer 2. Hvor mange downloads har TikTok? A. 1 milliard, B. 2 milliarder, C. 2 millioner. Spørgsmål nummer 3. Husk, at du skal svare alle rigtige for at få et shoutout. Hvornår blev TikTok tilgængeligt for iOS og Android? Baggrunden er ikke en hjælp. A. I 2016, B. I 2017 eller C. I 2018. Skriv jeres svar ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person til at få et shoutout i næste video. Husk at like og subscribe, og vi ses.